Jeg står her med vores MacBook Air med M3-chip i 13-tommer. Den har det her klassiske Apple-design, som er både minimalistisk, elegant og super let. Den vejer kun 1,24 kilo, så den er perfekt til både brug derhjemme, men også til dig, der er meget på farten. Indeni finder du en Apple M3-chip, som giver dig masser af hastighed og sørger for, at din computer ikke bliver langsom, selv når du har mange programmer åbne på samme tid. Du får 8 GB RAM, så den er derfor oplagt til både almindelig browsing og streaming og alle mulige hverdagsopgaver, men også video- og billedredigering. Harddisken er på 256 GB SSD, hvilket giver dig både en hurtig opstart, men også nem adgang til alle dine filer. Computeren har også Touch ID, så du kan nemt og sikkert logge ind på computeren og godkende køb bare med et enkelt tryk. Når det kommer til tilslutningsmuligheder, får du alt det, du skal bruge. Du får 2 USB-C-porte, den magnetiske MagSafe-oplader, som klikker på plads af sig selv, og derudover får du også et jackstick til dine høretelefoner. Batteritiden holder virkelig længe på den her computer. Der er nemlig op til 18 timers brug, så du kan både streame, arbejde og browse hele dagen uden at bekymre dig om en opladning. Skærmen er en 13-tommer Retina-skærm, som leverer rigtig flotte farver og skarphed, så den er altså perfekt til både underholdning, men også arbejde. Det er en af de mest effektive MacBook Air-modeller, men samtidig er den også bæredygtigt fremstillet, da den er lavet af 100% genanvendt aluminium. Hos MyWay sørger vi desuden for, at alle computere bliver genbrugt, så intet elektronik går til spilde. Så hvis den her model er noget for dig, kan du bestille den allerede i dag.